Je m'appelle Mette. Je suis 20 ans. Jeg læste fransk, fordi jeg rigtig gerne vil til Disneyland og arbejde i Paris. Drømmen kommer egentlig fra, da jeg første gang var i Disneyland i 2011. Og der synes jeg bare, det var helt vildt fedt. Og så tog jeg fransk over i USA, hvor jeg også har boet i et år. Og så elskede jeg bare det franske sprog. Når du skal arbejde i Disneyland, som det jeg gerne vil være, altså som en karakter, så skal du kunne enten engelsk eller fransk. Jeg var rigtig glad for at gå her. Ja, vi havde en lille klasse, det blev det i hvert fald til, og en god lærer, som både underviste os i det, hun vidste, vi skulle lære, men også det, vi gerne ville lære.